Hej Peter, her er lige en kort intro til, hvad hedder det, design-templaten, som I har bestilt som en del af pakken. I får en map, der hedder New BIM Design Template, sammen med en, der hedder projekteringstemplaten. I design-templaten, der ligger der så to filer, en der hedder Project og en der hedder Clean, og den vi gennemgår nu her, det er Project, så I ligesom kan se, hvordan opbygningen er sat op. Så ligger der en teksturmappe, og inde i den teksturmappe, der ligger alle, hvad hedder det, mapperne med teksturer, så ligger der en sti, hvor den her tekstur, den skal ligge ind på jeres C-drev. Hvis vi så går over i Revit, så kan I se, at vi har primært fire strenge heroppe, design, og så har vi en her layout, og så har vi arealanalyse og visualisering. Og tanken er, at under design, jamen, det er ligesom her, vi designer vores projekt, og når vi så er klar til print, så kører vi ned på layouts, og det er så det, vi hiver ud på vores sheets. Under area og analyse, der har vi så vores arealplaner og lidt forskellige arbejdsredskaber. Og til sidst, der har vi så nogle forskellige visualiseringer. Alle views er sat op prædefineret med, hvad hedder det, view templates, så hvis vi går ind under view heroppe, sådan, og så klikker på View Templates, sådan, her, så vil I kunne se, at vi har en del forskellige View Templates her. Og de View Templates, de er tilknyttet de forskellige sheets herude, sådan at det er hurtigt at generere et nyt layout igennem de her View Templates. Nu vil jeg lige prøve at vise, hvordan det virker. Men hvis vi tager en plantegning herinde og går ind på plantegning, sådan, så vil I kunne se herover, at under Identity Data, View Templates, der ligger der en, der hedder Design, hvad hedder det, Plan 1-100. Det vil sige, at når den er loadet ind, den her, så er det den opsætning, der er herinde i Design, Plan 1-100, der er gældende for tegningen. Og I vil kunne se hernede i bunden, at der ikke er mulighed for at ændre det grafiske layout, eller i eller målestok, og det er simpelthen fordi, at den design template, den går ind og overskriver det hele. Og det er sådan set gældende for alle de her, hvad hedder det, de her kategorier, der står herude. Og hvis vi går ind i en opstalt, har vi et view under design, der ser ud som det her. Og igen, hvis vi så går i snit, har vi et view, der er helt simpelt. Og det samme gør sig så gældende i 3D, hvor vi så har et 3D-view af hele modellen, og vi har et, der hedder massing, hvor der vi kun har selve massen, som har dannet grundlag for det her, og så har vi en, der hedder massing and site, som har massen og så terrænet ved siden af. Hvis vi går ned i layout hernede, kan vi se, at vores plan ser lidt anderledes ud. Den er lidt mere detaljeret, der kommer skygger på, så den er klar til print. Og igen, den er sat op med, hvad hedder det, View Templates. Den her gang kan vi se, at der hedder den Layout, den anden den hedder bare Plan. Og når vi kommer ned i Area, så har vi den her Area Plan, som er loadet ind. Og det samme går så gældende ved opstaller. Jamen, vi har en opstall med, hvad hedder materiale, som viser det materiale, der er lagt på huset. Og hvis du går ned i Area Plan hernede, kan vi se, at der er farver og hvad hedder det rumnummer på tegningen. Men det kan I rette til, som det passer ved at gå ind i de forskellige view templates herinde, og så kan I rette de forskellige hvad hedder det grafiske udtryk til, hvis ikke de stemmer ens med det I ønsker. Så lige her til sidst, der vil jeg lige sige hernede, der har vi en der hedder Ecotec Export. Den skal I bruge, når I skal eksportere ud til Ecotec. Så har vi en der hedder KS Wall, altså Structure og Wall Function. Structure, den fortæller, at den er rød, så er væggen bærende. Og det bliver den, hvis der man går ind og klikker på væggen og går ind herinde i Edit Type og sætter den til, hvad hedder det? Undskyld, det var herude. Structure Use, bærende, så bliver væggen røde. Og herinde i den her Wall Function herinde, der kan vi se, at der er nogen, der er gule og nogen, der er røde. Og de gule vægge, de er sat til interiør, altså indervægge, og de grønne vægge, de er sat til eksteriør. Og så klikker på en væg her, og så sætter den til en edit type til
function, eksteriør bliver den grøn, omvendt interiør så bliver den gul. Så den måde så kan man holde styr på, hvad der er indervæg og hvad der er ydervæg. Så har vi en, der hedder shadows, som viser solens bane omkring projektet og skygger. Og hernede har vi en, der hedder sun extreme, hvor vi har prædefineret nogle views, hvordan solen står i den given måned på det given klokslæt. Og så har vi en hernede, der hedder visualization. Vi lukker lige dem der. Her, en, der hedder architectural right. Og der er lavet et view template igen, der hedder architectural right, som går ind og laver et, hvad hedder det, et hvidt, hvad hedder det, view af selve huset. Og men hvis du tager 3D view herop, så kan du tage det samme view, så har du materialer på vinduet, eller på, undskyld, på huset. Schedule, jamen hvis vi tager den, der hedder area, rumprogram herinde, kan vi se, at der er nogle af kolonnerne, der er grønne, og nogle, der er røde, og de bliver defineret ud fra et arealprogram, hvor man skriver det areal ind, som hører til det givne rum, og så ud fra en beregning, så ud fra modellen, så kan man se, om der er, hvad hedder det, areal til gode, og hvor stor en procentdel, der udnytter i forhold til arealprogrammet. Dørskema, jamen, højre og venstre hængt, vi har nogle hulmål, og vi har nogle karmmål, som er oplyst, etage, og så har vi lidt omkring nogle informationer om de forskellige døre, man kan udfylde. Den, der hedder tegningslistegenerering, jamen, der går man ind på den her tegningslisten, og så går man over i den fase, man nu vil have en tegningsliste fra. Her kan vi se skitseprojekt, og der er vinge af i de her 3-4 kolonner her. Hvis vi så går ind i den, der hedder skitseprojekt hernede, så vil vi kunne se, at de fire tegninger, de er indeholdt i den her tegningsliste. Og der er en, der hedder oversigt her. Der har man mulighed for at se, jamen, hvilke sheets er der tegninger på nu. Og hvis vi går ned på sheets, så kan vi så se, at der ligger en, der hedder plan. Den ligger på den, der hedder 1. Og igen opstaller og et snit, og så har vi nogle præsentationer. Og så vi klikker på en plantegning, klikker på selve sheetet, så kan vi se, at vi har en, der hedder titleblock, og så har vi en, der hedder blank. Det vil sige, der er ingen tegningshoved på, og så har vi nogle skemaer og så en tegningfordelingsliste til at lave tegningsliste med. Og der kan I selv vælge at rette til, så det passer. Og det var gennemgangen af, hvad hedder det, design-templaten. Og lige kort herop, så har vi, hvis vi lige går ind i vores 3D her, og klikker på vinduer og døre, så har vi lidt forskellige døre, indhold i templaten, som er lavet til at passe grafisk visning, altså om det skal være grov, medium eller fine. Og hvad hedder det, hvis vi kigger på vinduerne, så har vi lidt forskellige vinduer her. Men der har vi en, der hedder Design Carm, og Design Carm Mid og Design Vindue. Og forskellen på dem her, det er, at den, der hedder, hvad hedder det, Carm Mid, der har man mulighed for at slukke for karmen. Så det vil sige, at man kan lave sit eget vindue på den måde, at hvis man har en karm, så kan du sætte et midterstykke i, og så slukke for den venstre og den højre kolonne, og så kan du sætte vindue ved siden af igen. Så på den måde, med de tre vinduestyper her, har du mulighed for at generere dit vindue, som du vil have det. Det var lige kort om templaten og strukturen. Og det er så den samme struktur, der er over i projekteringstemplaten, selve opbygningen. Der er bare lagt mere fokus på detaljeringen, og så med hensyn til 2D-objekter til detaljeringsniveau osv. God arbejdsløst.